10 gode tip for at bruge det, som vi bare ikke bruger. Så er vi tilbage igen, og den her gang der er tip nummer 3. Det er, når man nu skal have lavet en gavl, så skal man jo have skåret blokken i smil. Og der er et lille trick deroppe, hvordan man kan udnytte materialet. Man slår en lille streg på 19,7. Og det er jo næsten halvdel af blokken. Det er fordi, man skal lige huske klingetyngden. Så kan man jo sætte det smil op. Det kan jo være det nok fra lige. Sådan. Så har man jo det smil. Så vil jeg tage blokken, lægge den ind, og så finde. Det skal man lige have prøvet et par gange det her. Nu har jeg lagt blokken ind, så det passer med klingen. Det smil, vi laver her, det har vi jo målt op på spærret. Og det skal man jo bruge igen og igen. Så kan man jo, i stedet for at skal op og måle alle blokken op, så kan man jo lige være så fræk og lige slå en lille streg her på bordpladen. Der er mange måder at gøre det på. Men det er det samme smil, så slipper man det for at holde op og måle igen. Det er jo det stykke, man har. Det er det stykke her, som vi har skåret af. Det kan man så lige vippe rundt og lige ind der. Så passer det lige. Så har man ingen affald. Man har udnyttet blokken 100%. Det er jo tip nummer 3. Gavletrekanter.